Og det er jo bagt med vores friske focaccia. Starter vi med sådan lidt dansk økologisk stracciatella. Så bliver vi lidt øko-olivenolie fra Italien på. Lidt trøffelglaze. Lidt læsøsalt. Ægte mortadella fra Bologna, selvfølgelig med pistache. Friske grønne chilier fra Barcelona. Lidt ekstra topping. Der. Og en lille håndfuld rucola-salat. Eppa! Ugens krabat. Værsgo, Anton. Det ser lækkert ud, mand.